Goddag, mit navn er Paul Kattler, og jeg er aktiv i bevægelser mod flyvning og for at bruge toget meget mere. Det er absurd, at verden har indrettet sig sådan, at den mest klimaskadelige transportform er skattefritaget, nemlig flyvningen, og den mest klimavenlige transportform, nemlig togene, er pålagt alle skatter og afgifter. Ikke desto mindre har vi et folketingsflertal og en regering, der ikke vil forholde sig til dette dilemma. Vi har en miljøminister, der i den forgangne uge i Bruxelles ikke vil støtte, at Danmark eller EU skal tage initiativer til at beskatte flyvningen. Men er der nu også reelle alternativer til flyvningen, bortset fra at flyve mindre eller blive hjemme? Ja, der er alternativer. Vi kan tage toget og stadig komme rundt i Europa og opleve denne dejlige del af verden og møde en masse spændende mennesker hjemme, hvor de bor. Togene påvirker klimaet måske 50 gange mindre end flyene, og på kort sigt så kører alle betydelige tog på grøn strøm. Men vi bor immervæk ikke midt i Europa. Så når vi skal rejse til f.eks. Paris, Milano, Venedig eller Wien, så skal vi trods udbyggede strækninger, hvor toget kører virkelig hurtigt, rejse i rigtig mange timer. Men tag spil, musik og bøger med, eller forbered dit arbejde i toget. Eller endnu smartere, rejs om natten, så du sover, mens du kommer frem til din destination. Der kører heldigvis stadig nattog på tværs af Europa, så den relativt lange rejsetid kan udnyttes til nattesøvnen. Vi siger, at rejsetiden med nattog reduceres til en time til at nyde en godnatøl og en halv time til at vågne op, få morgenmad og nyde sin morgenkaffe. Så kan det da ikke gøres hurtigere. Fra Danmark skal vi dog indtil videre til Hamburg for at komme med nattog sydpå til blandt andet Zürich, Innsbruck og Wien. Det opleves tit som noget, der er noget lang tur til Hamburg, før man kan indtage sin sovevognskupé. Flyvningen kunne for alvor begrænses, og hvis togene blev bedre, og et vigtigt skridt i den retning er at genindføre moderne nattog direkte fra Danmark sydpå. Det er bestemt ikke en urealistisk tanke, og jeg håber, at vi fra 2022 igen får dansk nattog sydpå. Lad det første nattog dog ikke blive det sidste, for hvert nyt nattog, der ruller afsted med passagerer i deres søde søvn, så kan vi undvære tre fly.